Vi er i denne måned taget til Ikast Kirke, en kirke, der er blevet kendt for, at kirkekunsten er rykket uden for kirkerummet i form af Bjørn Nørgaards skulptur Riv det gamle tempel ned. Men lad os i denne måned gøre to ting, nemlig skrue tiden lidt tilbage til efteråret 2012, hvor templet var i sin vorden. Dengang hed sognepræsten Ture Råkær, og her kommer et genhør med præstens værksted til 19. søndag efter Trinitatis 2012, men med aktuelle tanker også i år. Velkommen til præstens værksted. I denne måned er vi i Ikast og står her uden for Ikast Kirke, hvor man har lavet et spændende fundament. En syvstjerne, som jo er jødernes tegn og symbol. Og ovenpå den skal der bygges et spændende monument. Det er Bjørn Nørgaard, der har fået ideen og tegnet det. Udvendigt med motiver fra Gamle Testamente. Hvis man går indenfor, så bliver det med motiver fra det Nye Testamente. Det er kirken, der går ud i det offentlige rum her i Ikast. Vi går lige modsat i præstens værksted. Der går vi indenfor i præstelokalet. Der sidder sognepræst Ture Råkær Jensen parat til en samtale om søndagens tekst. Velkommen til præstens værksted. Så kan vi byde velkommen til endnu en samtale her i præstens værksted. Men skal vi ikke lige lytte til teksten, som der skal prædikes over? På den tid kom nogle og fortalte Jesus om de galilæer, hvis blod Pilatus havde blandet med blodet fra deres offerdyr. Og han sagde til dem, mener I, at de var større syndere end alle andre galilæer, siden det gik dem sådan? Nej, siger jeg, men hvis I ikke omvender jer, skal I alle omkomme ligesom de. Eller de 18, som tårnet i Siloa styrtede ned over og dræbte. Mener I, at de var mere skyldige end alle andre i Jerusalem? Nej, siger jeg, men hvis I ikke omvender jer, skal I alle omkomme ligesom de. Så fortalte han denne lignelse. En mand havde et figentræ, som var plantet i hans vingård, og han kom og ledte efter frugt på det, men fandt ingen. Han sagde da til gartneren, i 3 år er jeg nu kommet og har ledt efter frugt på dette figentræ, uden at finde nogen. Hug det om. Hvorfor skal det stå og tage plads op til ingen nytte? Men han svarede, herre, lad det stå 1 år til, så skal jeg grave omkring det og give det gødning. Måske bærer det så frugt næste år. Hvis ikke, kan du hugge det om. Du har jo ret, det er ikke den nemmeste tekst. Det er jo ikke sådan sædemanden eller en af de kendte lignelser. Hvad gør du med sådan en tekst til en buskdag? Umiddelbart kunne man jo så sige, at vi springer lige over det første. Det første med blod og så videre. Men der er så måske også en historie bagved, som man måske kunne fortælle omkring det med blodet. Man siger, hele udgangspunktet for søndagens evangelium er så også stedet fra Ezekiel, som fortæller om fædrene, som spiste sure druer, og børnene, som får dårlige tænder. Altså, om hvorfor er det, der sker nogle ting? Hvorfor er det, at der er børn, der bliver slået ihjel? Hvorfor er der nogen, der bliver slået ihjel i trafikken? Hvorfor er der nogen, der pludselig bliver ramt af en sygdom? Ligger der en Guds straf i det? Hvad ligger der egentlig i det? Hvad er baggrunden for det her? På den måde kan man sige, der er det jo noget, der berører os alle sammen. Det er også noget, der berører børn. Børn tænker på, jamen hvorfor er der nogen, der bliver slået ihjel? Kender måske nogen, som er blevet slået ihjel i trafikken, eller er blevet alvorligt syg? Og siger, jamen hvorfor sker det? Det kan da ikke være rigtigt. Når Gud han er så god, hvorfor lader Gud sig så nogle ting ske? Og der kan man så sige, at den underlige start her, hvor der fortælles om nogle ulykker. Ulykken om blodet, der bliver blandet. Der er jo en historie bagved, som fortæller, at det var Barabbas, som sammen med nogle af de andre zeloter ville lave et attentat. Og det faktisk er der, hvor Barabbas han bliver arresteret og bliver puttet i fængsel.
Og det blod, som så bliver blandet, det er jo så fordi, at der er nogle af præster, der bliver slået ihjel, og så bliver det blandet med blodet fra offerdyrene. Et billede, som vi nok dårligt kan sætte os ind i som sådan. Et andet billede er tårn, der falder sammen. Nu er det jo meget, eller i den tid var det slet ikke usædvanligt, at der skete arbejdsuheld. Det sker også i dag. Men tiden dengang, der var det betydeligt farligere at arbejde med at bygge tårn, eller bygge kirke, eller hvad det nu måtte være, end det var i dag. Og man regnede det for verdens 8. vidunder, at der i opbygningen af muren omkring Jerusalem ikke skete et eneste uheld. Det regnede man som det 8. vidunder. Så selvfølgelig også dengang har man overvejet sammenhængen imellem, hvorfor sker der nogen uheld? Er det Guds straf, eller hvad er det, der sker? Hvorfor sker tingene? Når du snakker om det spørgsmål, der er det Guds straf, det hørte jeg nemlig en sygehuspræst sige, det er noget af det, man tiest møder, at folk kan ikke forstå, hvorfor skete det lige for os, hvorfor skete det for ham. Så det er jo et yderst aktuelt emne at tage op. Altså det er jo tanker, vi har, selvom vi måske nok kan sige, det er nok ikke en straf, men alligevel hvorfor. Mm. Og så ændrer det sig faktisk i dag, Ole, fordi hvad det angår, så er vi de gamle, tror jeg nok, at hvis man tænker sådan. Det er vi jo i nogen sammenhæng. Fordi vi har jo meget fokusering på i dag, at vi skal sørge for, at vi holder os sunde. Vi lader være med at ryge, fordi vi skal ikke dø af at få lungekræft. Vi spiser sundt, fordi vi skal have et godt helbred. Vi skal ikke have livsstilssygdomme og så videre. Og på den måde, der begynder vi faktisk selv at tage ansvar for, hvordan vores liv bliver. At der ikke er nogen ting, der rammer os. Derfor er det helt uforståeligt, hvis vi for eksempel kommer ud for et uheld. Fordi hvorfor rammer det mig egentlig? Det burde jeg måske også kunne have gjort noget ved. Altså vores sygdom prøver vi på, prøver vi på at gøre noget ved. Men de andre ting bliver faktisk endnu værre, der sker med os. For hvorfor sker de egentlig? Det burde de ikke gøre. Det burde jeg måske at kunne have forhindret, at den ulykke den skete. Som han selv prøver at tage over. Han prøver på selv at tage over, i stedet for at sige, at det er noget, der kommer til mig. Og kommer der så det uforklarlige til mig, ja, så bryder min verden totalt sammen. Og derfor så selvfølgelig også måske, som sygehuspræsten der, så siger, at jamen, det er et meget, meget stort spørgsmål. Hvorfor kommer det her til mig? Er det en straf, eller hvad er det? Hvordan gør du så ellers med lignelsen om fintræet? Den tager du vel også med til buskdagen? Jeg tror, det bliver den, som vægten kommer til at ligge på. Men du alligevel måske have de to andre historier lige fortalt kort, eller hvad? Jeg vil tage dem med, og dem vil jeg selvfølgelig tage med som udgangspunkt netop for lignelsen. Og vi vil også gøre nogle ting. Nu skal jeg jo sidde og afsløre alle hemmeligheder her, men gør det så måske alligevel. Fordi vi vil gerne have lov til at dele noget ud til alle, som kommer til gudstjeneste den dag, hvor de får noget med hjem, som netop skal være billedet ikke af en vingård, men i hvert fald noget grønt, skal vi sige det, som kan vokse op. Så vi vil gerne have lov til at give det billede af vækst med hjem, og give billedet af liv med hjem. Ja, det lyder interessant. Ja. Det er noget, man skal hjem og selv passe og pleje, så kan jeg regne ud. Det kunne godt være, ja. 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 Hovedpersonen i den sidste historie, det er der for mig at se gartneren, som siger, at det der træ, det skal altså have en chance mere. Ja. Hvordan vil du kredse om ham? Hvordan vil du udlægge ham? Jamen, Jeg vil jo forstå gartneren, altså det er umiddelbart, nu kan man se det på flere planer, men umiddelbart vil jeg forstå gartneren netop som Jesus, som vor Herre selv, som bliver ved med at gå i forbøn for os. At når Gud ser os, så ser han ikke os, så ser han Jesus i stedet for, så ser han sin kære søn, at Jesus stedfortrædende går ind for os. Og derfor vil Jesus også ved den, der hele tiden vil gå ind og sige, de skal have en chance mere. Men hver gang jeg hører den lignelse her, så kommer jeg altid til at tænke på det gamle eventyr om manden, som ikke ville betale løn til ham, der arbejdede hos ham. Og der havde han sådan en seddel hængende på væggen bagved sig, hvor der stod, ingen løn i dag, men i morgen. Og næste dag, manden så kommer og spørger efter sin løn, så siger arbejdsgiveren, kig på skiltet, ingen løn i dag, men i morgen.
Og der har jeg, det billede kommer altid til at tænke på med lignelsen her, hvor gartneren siger, jamen nej, ikke endnu, jeg vil gerne have lov til at give den chancen et år mere. Og når det så måske næste år heller ikke går så godt, hvad siger han så? Jeg vil gerne have lov til at give den en chance mere. Og for mig er det et utroligt stort billede i, hvordan, ja, det er meget umoderne, men vi ynder ikke at tale om frelse på den måde, men det er jo netop billedet af, hvordan er det, at vi bliver frelst. At Jesus igen og igen og igen bliver ved med at gå ind for os og så sige, jeg går i hans sted. Og det bliver ved og bliver ved og bliver ved. Man kunne have sagt med den tekst her, at gå ind i og så overveje og sige, har vi her et billede af, at der er nogen, der bliver frelst, og nogen bliver ikke frelst. For vi kunne jo godt dreje billedet og så sige, de får én chance mere, og så er det slut. Det er den menneskelige måde at gøre det på. Du får én chance mere, og så må du rette op på det. Og hvis ikke, så er der konsekvens af det. Her for mig får det i hvert fald billedet af, du får altid én chance mere. Gud bliver ved. Gud bliver ved, indtil vi alle sammen får lov til at komme hjem. Hvordan overledes forstår vi ikke. Guds verden er ikke vores verden. Men at Jesus bliver ved med at sætte sig ind for os, indtil vi alle sammen kommer hjem. Ja, for mange kan jo sige, vi hører ikke, hvad der sker med det træ året efter. Men det har du faktisk sagt, at det får en chance mere så, i din opfattelse. Sådan som jeg læser, så får chancen, forsvinder aldrig. Gud vil ikke tage chancen fra os. Gud tager ikke livet fra os. Gud bliver ved med at give os livet. Det tror jeg på. Men du skal vel også selv være en form for medarbejder, når nu vi så siger, nu er vi måske planten, eller det, der skal passes og plejes. Vi kunne også dreje billedet lidt, og så sige, hvem er det, der skal gå og pleje og passe? Er det os? Er det os, som har fået det som kald, at vi skal forkynde? Er det os, der skal være med til at pleje og passe? Vi kan ikke gå og give og sige, du får en chance til, men vi kan få lov til at give det videre, at Gud siger aldrig nogensinde nej. Gud bliver ved med at sige ja til dig, selvom du siger nej. Og du måske i det billede vil gå ud som planten, der ikke vil vokse. Men Gud bliver ved med det. Det er det, som vi skal prøve på at give videre. Så på den måde kan man så sige, der bliver vi jo så gartnere, som skal pleje og passe. Og blive ved med at forkynde det videre. Når vi snakker fremtid, så siger man jo også tit, hvis verden går under, hvad vil du gøre? Jeg vil plante et træ. Ja. Og vækst, det er jo det, som vi tit fokuserer på. Det er jo vigtigt også. Og det er vel også noget med vækst i den her... De her beretninger? Ja, det har noget med vækst at gøre, og det er jo selvfølgelig også derfor, at vi vil gerne give den lille gave med hjem, og så sige, at det har noget med vækst at gøre. Men billedet af at plante et træ, det er for mig håbet. Altså det var Luther, der blev spurgt om, hvad vil du gøre, hvis verden går under i morgen, og så siger Luther, at jeg vil plante et træ. Det er da håbet om, at der altid er en fremtid. Og det er det samme håb, som mig, for mig bliver forkyndt her, at der er altid en god fremtid i vente. Det er det, uanset om tårnen styrter ned, uanset om der sker mor i templet, eller da planten ikke bærer frugt. Hvis ikke vi har et håb, så mister vi livet. Altså man sætter sig hen og dø, hvis ikke man har noget håb. Det værste, man kan gøre ved mennesker, det er at tage håbet fra et menneske. Et menneske kan ikke overleve uden håb. Tusind tak for samtalerne her i præstelokalet. Vi har brugt det som præstens værksted, og vi håber, at det må give stof til eftertanke, også for jer, der sidder og lytter og ser med. Tak for denne gang.